Claus Hansen, nu står vi lige her, hvor man skal indvie den nye kunststofbane. Hvor langt er I så fra at starte helt? Jamen, vi er jo meget tæt på. Altså, gravemaskinerne begynder tirsdag morgen og grave hele arealet ud, altså cirka 10.000 kvadratmeter. Og hvad skal så? Når de så har gravet en masse jord og muld af, så kommer der jo en masse andet, der skal i stedet for, så skal der lægges dræn, og så skal det jo laves lige, og så til sidst, så lægger man så det her kunstgræsslag på. Man skal ikke varme i banen, vel? Det skal vi ikke. Altså det, der var faktisk nogen, der var søde og flinke og tilbyde, at man måske kunne være med i projektet med det, men forbruget og altså det koster at bruge varmen, det er simpelthen så mange penge, at det kan vi ikke servicere. Hvordan skal ungdommen bruge det til træningsbanen? Skal den bruges til kampbanen, eller hvordan vil I bruge den her nye bane? Jamen, den nye bane den er til alle. Altså, det er til hele breddeklubben, også til førsteholdet. Så alle får lov og mulighed for at træne på den og spille på den. Så det bliver både træning og kamp. Og vi er jo så heldige i den her kommune, at vi har meget god plads, også om vinteren. Fordi nu får vi en vinterbane herovre, som jo kan bruges stadigvæk. Og så kan vi bruge kunstgræsbanen også. Det vil sige, at så kan det være, at man skal en gang på kunstgræs og en gang på naturgræs eller vinterbane i løbet af en uge. Ikke? Og det er jo rigtig fint forhold. Ja, man vil ikke bruge i et bare væk kunststofbanen, fordi så kan den jo også gå hen og blive slidt. Jo, men nu er det sådan, at vi har faktisk købt en kunstgræsbane, som med 10 års garanti, med meget, meget stor driftssikkerhed. Det vil sige, at den bliver ikke bare slidt, den her. Det er en generations 4-bane, som det kaldes, så det har noget at gøre med det der kvalitet, der er i strået, og hvor mange gange strået er splittet, og så er der meget indfyldt af i selve banen, som gør, at den kan holde til at blive brugt, og de skal endelig bruge den. Og når man så spiller på den, har den så de samme virkninger som almindelig græs? Ja, det vi er ude i dag, at det kunstgræs, vi får i dag, det er jo langt ud over, at man ikke brænder sig, og man, det gør ikke, når man falder på det, du bliver ikke slitage af det og sådan nogle ting. Men altså, den er jo bare den støbning, at det spil bliver meget hurtigere. Teknisk dygtige spillere, de får gavn af det, og selve spillet bliver afviklet i et andet tempo. Og det gør jo, at vi tror på, at det er god træning for alle. Ja, nu har jeg jo så lidt erfaring med Christian Eriksens kunstbane det år, og efter sigende så bliver den brugt helt utrolig meget, og det er alle mulige, der kommer over uden for almindelige træningstider. Jamen, den bane herovre, som vi jo kører forbi dagligt, og vi kan kigge på, den er jo en meget flot gave for Christian Eriksen, og den bliver brugt døgnet rundt. Og der er lys på den derovre, og selvom du kører forbi om vinteren, om aftenen, så er lyset tændt, og så render nogen spiller fodbold på den. Og det er jo fordi, at det er en god bane at spille på, den er nem at spille på, og den kan holde til at spille på, også om vinteren. Ja, nu siger du lys. Kommer der lys på den bane her, så man kan komme og se fodbold om aftenen, når det er mørkt? Ja, det gør der. Der er faktisk i projektet, udover det en bane, som er lavet i maksmål i forhold til afviklingen af også højere rangerende kampe i en anden division, så er der faktisk lys på via 6 master med 250 lux. Det vil sige, at du over hele banen har fint udsyn og kan se, hvad der foregår. Og det med skyggeeffekten, det er næsten væk. Ja, og så skal man til at bruge den. Altså for eksempel, er det første, anden, tredje, fjerde, er det alle hold, der kan bruge den? Alle hold skal bruge den. Alle hold får lov at bruge den. Det er lige for ungdomsspillerne, der kommer klokken 4:30 til de sene aftentimer fra 7 til 8:30, hvor seniorerne træner selvfølgelig. Så der er masser af timer at træne på, og alle vores hold bliver til god set. Og når skal vi så indvie banen? Hvornår er den færdig? Ja, nu du er noget med, at du gemmer det her, siger her og sådan nogle ting, men jeg har et godt bud, det hedder midt i august, 16. august, fredag den 16. august. Tror du ikke, vi skal aftale, vi mødes der igen? Så kommer vi og får en tår øl den dag. Ja, nu... Ej, det giver du ikke øl. Nej, der er ikke øl her på fodboldbanen. Ej, det er nok, vi starter med sodavanden, ja, så kan det da godt være, at der er et enkelt glas øl bagefter. Jamen, vi ses så, når vi indvier den. Det vil jeg glæde mig til, og jeg håber, I vil følge med undervejs. I kunne jo godt lave sådan lidt opfølging uge efter uge, hvor langt det er nået, hvordan går det, og så er dem, der sidder hjemme og følger med i jeres udsendelser, som der er jo mange, der gør, så kan de jo følge med i, hvor langt vi regner faktisk er nået, hvis I gik rundt og filmer lidt. Det vil vi prøve. Det kan vi jo snakke lidt med fotograferne her om de vil. Det tror jeg, de gerne vil. Det vil være dejligt. Det synes jeg kunne være sjovt. Vi ses.